Første gang, jeg hørte, min far skulle på museum, det var jo en stor nyhed, men jeg kunne også godt se ideen med det. Altså, når jeg selv har været, det er jo mit barndomshjem, som stort set er kommet på museum der. Så det der med, at altså, sådan, når jeg selv har haft venner på besøg derhjemme, så er det jo især første gang, de har været der, været sådan våbne og spurgt ind til alting. Hvor for mig har det jo været mit barndomshjem, så det har været selvfølgelig det hele, ikke? Det er meget at opdage igen, synes jeg. Sådan, så ser man lige, hov, den der stol, den kan jeg huske, at den købte vi til mig på Bali, fordi der er en lille skildpadde der. Og sådan. Men også bare ting, hvor sådan, det, har bare, det har jeg taget for givet, at det altid var der, men der ligger egentlig en rigtig god historie der. Altså, min far er jo meget god til at fortælle historier, og kan godt lide at fortælle historier til meget længe og mange gange. Så jeg har jo fået de fleste ting fortalt, men jeg synes, at se helheden i det, fordi det er jo at samle alle hans livsprojekter og tage bidder fra det hele og sætte det i rækkefølge og sætte det i ramme. Og så man får et virkelig godt indbillede, eller sådan, man får et virkelig godt indblik i, hvordan altså sådan, hans liv som projekt har været. Og når virkelig godt og flot sat op med, hvordan han ligesom har startet med sit liv med at først at være skibselektriker, og så blive fotograf, og så kom han i filmverdenen og købe et skib, og skrive en masse bøger, og så senere begyndte han at lave film, og holdt en masse foredrag. Og det er jo ligesom den der fortælling om altid at udvikle sig, som jeg synes, der er blevet rammet rigtig flot ind.